Et kvarter Jysk, kanalen min navn er Dan Hikkers Tugendal. Her har vi Nordjysk Jernbanerstog af de nye lint nummer 5 til Frederikshavn. Og det var Nordjysk Jernbanerstog af de nye lint nummer 5 til Frederikshavn. Af de nye lint sæt nummer 5 til Frederikshavn. Og den er så sammenklopte med de nye lint nummer 8. Den nye lint nummer 5, og det her sæt her bagerst, den nye lint nummer 8. Og de begge to, de skal til Frederikshavn. Nå, mit navn er Daniel Hikkers Togkanal her fra Aalborgs togstation over 2018. Husk at give den video et dobbelt like, eller så ses vi bare i næste video. Her fra Aalborgs togstation over 2018. Og det var dobbelt sæt lint. Altså to sæt. Den ene lint nummer 5 er de nye lint, og den bagerste her, den nye lint nummer 8. Thank you.